No. Denne her din danske malerkunstbog her, så er min far, som jeg har lavet med sten i hver hjørne. Så bladrer vi ind. Første side, det er noget med ude på en, hvad hedder det, på et marked, tror jeg. Hvor der er nogen, der rider på nogle heste. Og så bladrer vi igen. Her er der en af en slags dronning. Hun er meget pæn, synes jeg. Så er der noget af noget. En sø af nogle klitter. Du kan fortælle, at man printer den der. Og han har lavet sådan nogle syninger her. Med rødt tråd. Så har jeg lavet... Der er nogle huse her, som man kan farve. Det kan man med. Ja, det var bogen, som min far havde. Din danske malerkunstbog.